Ja. Det er min første gang her. Det, velkommen til, som sagt, dagens første møde i Europaudvalget. Vi har en meget lang dag foran os. Og især velkommen til skatteministeren, som jeg tror for første gang som skatteminister besøger os her i Europaudvalget. Men som ministeren jo så også kan se ud fra mødet nu her, kan vi godt stille mange samrådsspørgsmål og i det hele taget mange spørgsmål og ser frem til et godt samarbejde med ministeren omkring de ting, der relaterer sig til europapolitikken. Der er stillet 4 samrådsspørgsmål omkring skattely, og jeg giver ordet til Søren Søndergaard til begrundelse. Værsgo. Tusind tak. Altså, egentlig beklager jeg lidt, at vi skal have det her samråd nu. Altså, fordi vi befinder os i en situation, hvor der er mennesker, der kæmper for livet, og det er klart, at vores solidaritet går selvfølgelig til dem. Men jeg har snakket med skatteministeren om det, og skatteministeren havde ikke andre passerende opgaver, så derfor så tager vi så samrådet nu. Også fordi det er jo et samråd, som sådan set har været længe undervejs i en sag, som har taget alt for lang tid og burde være afklaret for lang tid siden. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at Enhedslisten var meget fortrøstningsfulde, da vi fik den nye regering i forhold til, at der ville komme en skærpet holdning til bekæmpelse af skattely. Altså, vi bemærkede jo blandt andet den kampagne, som den socialdemokratiske regering, eller den socialdemokratiske kandidat, der førte op til EU-parlamentsvalget. Vi går til kamp mod skattely og social dumping. Sammen stopper vi grådigheden. Nuværende statsminister, nuværende udenrigsminister, daværende oppositionsleder for Socialdemokratiet og kandidat til EU-parlamentsvalget, Jeppe Kofod. Og jeg har også personligt diskuteret emnet med både den foranværende og den nuværende skatteminister på debatmøder i henholdsvis Rødovre og Gladsaxe, som også gav mig det indtryk, at jo, der skulle absolut gøres noget effektivt ved skattely. Og derfor så har vi jo været noget forundret over, hvor svært det har været at få det her spørgsmål sat på dagsordenen i forbindelse med udbetaling af hjælpepakkerne. Hvorfor skal virksomheder, som udnytter forskellige muligheder til ikke at bidrage til det danske samfund og placere sig i skattely, hvorfor skal disse virksomheder have hjælp fra skatteyderne? Altså, det er jo et relativt interessant spørgsmål, hvor vi synes, at svaret er relativt klart. Alligevel så er det taget 7 lange og 7 brede. Efter et pres lykkedes det dog at få slået fast, at virksomheder i Danmark, der direkte er i skattelylande, de kunne blive undtaget fra at få hjælpepakker. Men støtten fortsat til virksomheder, hvor pengene indirekte ender i skattely. Og helt mærkeligt blev regeringens holdning på det her spørgsmål, efter at der kom en fuldstændig klokkeklar henstilling fra EU-kommissionen den 14. juli 2020, altså for snart 2 år siden. Der skete ikke noget. Vi spurgte om en afklaring, og den 27. oktober 2020, altså halvandet år siden, der fik vi en aftale med regeringen om, at der skulle komme en afklaring på det her spørgsmål. Og så er korrespondancen ellers gået frem og tilbage. Vi har fået svar fra kommissionen, som vi synes er meget klare. Der sker intet. Nye spørgsmål, nye analyser, fortsat dialog. Skatteministeriet sender endnu en gang de samme spørgsmål til kommissionen, som de har fået svar på. Og så til sidst, den 21. september, så får Skatteministeriet så et svar fra kommissionen fuldstændig klart, hvor de skriver, og det er Benjamin Ankel, direktør i EU-kommissionens direktorat for skat og told. Jeg vil gerne gentage, fordi det er sagt før, at anbefalingerne repræsenterer kommissionens officielle holdning til de spørgsmål, de behandler. Alle relevante kommissionstjenester, inklusive den juridiske tjeneste, bidrog til færdiggørelsen af denne retsakt. Altså reflekterer anbefalingen kommissionens syn på fortolkningen og anvendelsen af unionens fundamentale friheder, der er etableret i EU-traktaterne og adresseret til medlemsstaterne. På trods af det svar, så skete der stadigvæk ikke noget. Så tænkte vi, okay, så må vi have vores EU-parlamentarikere i gang. Og vores EU-parlamentarikere stillede sig et spørgsmål i EU-parlamentet. Og svaret på det kom så den 17. december, hvor der slås fast,
I henstillingen om at gøre statslig finansiel støtte til virksomheder i unionen betinget af fraværet af forbindelser til ikke samarbejdsvillige jurisdiktioner, henstiller kommissionen rent faktisk til, at medlemsstaterne vedtager foranstaltninger til at nægte finansiel støtte til virksomheder, hvis disse har en direkte eller indirekte tilknytning til jurisdiktioner, der optræder på EU's liste over ikke samarbejdsvillige skattejurisdiktioner, som skitseret af det ærede medlem. Altså, det er svært at se, at det kan blive ret meget klarere. Det er simpelthen svært at forstå, hvad det er, der gør, at vi nu sidder... hvad er det i dag? Den 24. 24. februar, og stadigvæk ikke har en klar linje på det her spørgsmål. Jeg håber, at det har vi efter i dag. Jeg håber, at vi fra den nye skatteminister får en meddelelse om, at man beklager, at det har taget lidt lang tid. Men nu vil man også gå i gang med at sikre, at indirekte skattely selvfølgelig ikke fremover vil modtage hjælpepakker. Tak. Tak til spørgeren, og jeg giver ordet til ministeren til besvarelse. Værsgo. Tak for det, og tak for invitationen til samrådet. Og tak til Søren Søndergaard for at indkalde det, og i øvrigt vil jeg gerne kvittere for gode debatter under valgkampen, også om det her og andre vigtige emner. Og bare sige, rent politisk set har vi jo ikke den store uenighed. Altså, jeg vil gerne, også som ny skatteminister, gøre hvad jeg kan for at intensivere arbejdet i forhold til skattelyproblematikken, fordi det er jo dybest set undergravende, både for vores fællesskab, men jo også skaber ulige konkurrencevilkår på markedet for de virksomheder, der opnår en konkurrencefordel ved at unddrage sig skattebetalingen, og dermed stiller sig bedre i forhold til andre virksomheder, der sådan set gør det rigtigt. Så det bliver da en af mine, synes jeg, fine opgaver, og tænker jeg også, et formentlig noget, vi kan have et godt og tæt samarbejde om. Så til de fire spørgsmål, som er tæt forbundne, og jeg vil derfor besvare spørgsmålene samlet. Og inden jeg sådan gør det, så vil jeg gerne knytte nogle generelle bemærkninger til de problemstillinger, der rejses. Kommissionens henstilling om afskæring af alt støtte eller af støtte til virksomheder med forbindelse til lande på EU's sortliste over skattely var emnet for et samråd her i skatteudvalget, der blev afholdt den 26. august 2020. Og inden udsendelsen af kommissionens henstilling var der i skatteudvalget også afholdt et samråd den 8. juni 2020. Og mulighederne for at afskære støtte efter covid-19-hjælpepakker til virksomheder med forbindelse til skattelylande. Helt på linje med, hvad min forgænger kan udtrykke for på de to samråd i skatteudvalget, så vil jeg gerne understrege, at regeringen prioriterer kampen mod skattely meget højt. Jeg kan også fuldt ud tilslutte mig et udsagn, som min forgænger kom med på samrådet i skatteudvalget den 26. august 2020, nemlig, at hvis kommissionens henstilling er udtryk for, at EU-systemet som sådan har skiftet til et højere gear i kamp mod skattely, ja, så er det et signal, som den danske regering kun kan bakke op, som jeg virkelig også gav udtryk for her i indledningen. I den forbindelse vil jeg gerne for en god ordens skyld præcisere, at alle de relevante hjælpepakker har været udformet sådan, at virksomheder, der ejes direkte fra lande på EU's sortliste over skattely, har været afskåret fra at opnå kompensation. Arbejder med at opnå en afklaring af, hvad der er det EU-retlige grundlag for kommissionens henstilling, har altså udelukkende vedrørt tilfælde, hvor danske virksomheder indirekte ejes fra et land på sortlisten. EU-rettens grundlæggende bestemmelser om fri bevægelighed for virksomheder og kapital skal respekteres ved udformningen af hjælpepakkerne. Det står også udtrykkeligt i de politiske aftaler om hjælpepakkerne, for eksempel i den første aftale fra 18. april 2020. Skatteministeriet og Justitsministeriet har vurderet, at man efter disse regler ikke kan hindre udbetaling af kompensation til danske virksomheder, når de indgår i en koncernstruktur, hvor et moderselskab i et andet EU-land direkte eller indirekte ejes fra et land på EU's sortliste over skattely. Det skyldes, at et selskab i et andet EU-land efter EU-retten ikke kan stilles hindringer i vejen for at etablere sig i Danmark, for eksempel ved at oprette et datterselskab her i landet. Og det har været vurderingen i den forbindelse, at det i den forbindelse ingen forskel gør, hvem der bagved ejer selskabet. Ministeriernes fortolkning af EU-retten har selvfølgelig været baseret på en grundig analyse og vurdering af EU-retten, ikke mindst EU-domstolens praksis. Ministeriernes vurdering er ganske klar. Vi står så i den
usædvanlige situation, at EU-kommissionen har udsendt en henstilling, der skaber tvivl om ministeriernes vurdering. Det skaber naturligvis behov for at afklare det juridiske grundlag, som henstillingen bygger på. Den korrespondance, som Skatteministeriet har haft med EU-kommissionen, er løbende blevet oversendt til udvalget. Som man vil kunne konstatere, så har Skatteministeriet i samarbejde med Justitsministeriet over for kommissionen udførligt redegjort for den praksis fra EU-domstolen, som ministeriernes vurdering baserer sig på. EU-kommissionens svar har ikke givet grundlag for at ændre den tolkning af EU-retten, som Skatteministeriet og Justitsministeriet har været og fortsat er enige om. Og som minister er jeg nødt til at basere mig på den juridiske rådgivning, som jeg får. Skatteministeriet forsøger dog fortsat at få en afklaring af, om kommissionen kan henvise til retlige argumenter, der kan danne grundlag for at ændre den fortolkning. Så vil jeg så vende mig mod de fire samrådsspørgsmål. Først spørgsmål I, hvor der spørges til min holdning til, at virksomheder som cateringselskabet Gate Gourmet, der er ejet fra Caymanøerne, har modtaget støtte efter danske covid-19-hjælpepakker. Jeg kan selvsagt ikke udtale mig om enkeltvirksomhedernes forhold. Overordnet kan jeg dog oplyse, at Caymanøerne siden oktober 2020 ikke længere har været på EU's sortliste over skattely. Regeringen har under hele covid-19-krisen prioriteret at holde hånd under dansk erhvervsliv, selvstændige og lønmodtagere. Kompensationsordningerne har været afgørende for det. Lønkompensationsordningerne er f.eks. gået til at holde hånd under danske arbejdspladser, så virksomheder fortsat har kunne betale løn til deres medarbejdere. Samtidig har der været krav, at virksomhederne skulle have et dansk registreret CVR-nummer, og at medarbejderne skulle have fast arbejdssted i Danmark. Lønkompensationen er derfor i realiteten i høj grad endt hos danske lønmodtagere, i det der har været krav, at virksomhederne udbetalte fuld løn til de medarbejdere, som kompensationen vedrørte. Tilsvarende har ordningerne for faste omkostninger været indrettet sådan, at kompensationen dækker de konkrete omkostninger, som for eksempel husleje. Kompensationordningerne har været indrettet således, at der er ydet kompensation for tab på aktiviteter, der er skattepligtige i Danmark. Kompensationen har også været skattepligtig i Danmark. Derfor er der heller ikke tale om, at den kompensation, der er ydet efter hjælpepakkerne, har kunnet ende i skattely, uden at blive beskattet i Danmark. Så vender jeg mig mod spørgsmål J og K. Ved samrådsspørgsmål J anmodes jeg om at redegøre for, hvorfor der 18 måneder efter Europakommissionen fremkom med sin henstilling, endnu ikke foreligger en afklaring af det juridiske grundlag. Og der vil jeg bare lige indføre her, at jeg forstår selvfølgelig godt, at det kan virke som lang tid. Spørgsmålet har nær sammenhæng med spørgsmål K, om jeg finder det problematisk, at retstilstanden i EU til sydlandene er så uklar, at den danske regering over en 18-måneders periode finder det nødvendigt at udbetale kompensation til virksomheder, der direkte eller indirekte er ejet i skattely. Jeg har et vist omfang allerede besvaret de to spørgsmål indledningsvis. Jeg vil derfor gerne understrege, at det lange forløb bestemt ikke er udtryk for, at Skatteministeriet og de øvrige ministerier, der har været involveret i dialog med kommissionen, ikke har bestræbt sig på at få problemstillingen afklaret. Som nævnt er det en usædvanlig situation, at kommissionen på den måde kommer med en henstilling, der efter både Skatteministeriets og Justitsministeriets klare opfattelse ikke er i overensstemmelse med den hidtidige fortolkning af EU-retten. Udformningen af de skriftlige spørgsmål til kommissionen og analysen af de svar, som kommissionens generaldirektorat for beskatning har afgivet, har derfor været grundige og tidskrævende. Det har i den forbindelse ikke gjort det lettere at opnå en afklaring, at kommissionen i sin svar ikke har taget helt konkret og utrykkeligt stilling til den omfangsrige praksis for EU-domstolen, som de danske myndigheder har baseret deres fortolkning på og henvist til. Derfor har de svar, som kommissionen har afgivet, heller ikke givet grundlag for at ændre fortolkningen. Jeg håber selvfølgelig, at man meget snart kommer til en endelig afklaring. Men så længe jeg som minister klart og utvetydigt får at vide, at der er enighed om fortolkningen af EU-retten blandt Skatteministeriets og Justitsministeriets embedsmænd, og at de altså er enige om, at det vil være i strid med EU-retten at indrette hjælpepakkerne på den måde, som kommissionen i sin henstilling ligger op til, ja, så er det en rådgivning, som jeg både skal og vil basere mig på. Så er der spørgsmål L, som er det sidste samrådsspørgsmål, der omhandler, hvem der i sidste ende fortolker EU-reglerne, samt hvad der kunne være konkrete konsekvenser, hvis regeringen vælger at følge Europakommissionens henstilling, og en virksomhed derfor rejser en sag om brud på EU-retten. Når de danske myndigheder træffer afgørelser, så har de selvfølgelig selv ansvaret for, at EU-retten overholdes. For eksempel
eller gives der for eksempel afslag på kompensation til en konkret virksomhed, kan virksomheden derfor anlægge en sag mod de danske myndigheder, som virksomheden mener, at afslaget er i strid mod EU-retten. Det giver næsten sig selv, og at det vil under en sådan sag være domstolen og i sidste instans EU-domstolen, der afgør, hvad der er en konkrete fortolkning af EU-retten. Når spørges til, hvad der kunne være konsekvensen af de danske myndigheder træffer en EU-retstridig afgørelse, ja, så er den umiddelbare konsekvens altså, at den pågældende afgørelse vil blive tilsidesat ved domstolene, sådan at kompensationen skal udbetales efterfølgende. Derudover vil en tilsidesættelse af EU-retten efter omstændighederne kunne udløse erstatningsansvar for den danske stat, hvis der foreligger en overtrædelse af EU-retten, der er tilstrækkeligt klar. Det er imidlertid hverken relevant eller afgørende, hvad der i værste fald vil kunne være konsekvensen af en tilsidesættelse af EU-retten. Tværtimod skal myndighederne naturligvis både ved udformning og administration af dansk lovgivning overholde EU-retten uden hensyn til, hvad konsekvenserne af en eventuel tilsidesættelse er. Det er et grundprincip i et retssamfund, at myndighederne til enhver tid skal bestræbe sig på at overholde lovgivningen, og det vil stride helt fundamentalt mod dette grundprincip, hvis ministerier eller andre myndigheder populært sagt blot tog chancen og handlede i strid med deres egen juridiske fortolkning, blot fordi det blev anset for at være mere eller mindre risikofrit. I den forstand kan målet at bekæmpe skattely jo ikke heldige midlet at tilsidesætte ministeriernes egen fortolkning af EU-retten. Afslutningsvis vil jeg derfor gerne gentage, at regeringen bakker fuldt og helt op om den politiske dagsorden, som kommissionens henstilling er udtryk for, nemlig en styrket indsats mod skattely, men det ændrer altså ikke på, at jeg som minister må basere mig på min embedsmænds rådgivning om, hvordan EU-retten skal fortolkes. Tak for ordet. Tak til ministeren for besvarelse af de fire samrådsspørgsmål. Jeg giver ordet til spørgeren Søren Søndergaard. Ja, tak for svaret. Altså, det der jo måske kunne være en anledning til her, det var, at ministeren kom lidt dybere ind i, hvad det er, der gør mere præcist, at man fortolker det på den måde, at kommissionens indstilling ikke er i overensstemmelse med EU-retten. For det er jo det, man siger. Kommissionen, som, og det ved ministeren selvfølgelig, er traktatens vogter. Traktatens vogter, det er definitionen på kommissionen. Traktatens vogter. At de kommer med en klokkeklar indstilling, som er i modstrid med EU-retten, efter at have rådgivet sig med deres juridiske tjenester. Altså, der må være meget tungtvejende argumenter for, at man når til den modsatte konklusion. Og det kunne være interessant at høre de tungtvejende juridiske argumenter. Altså, det er jo ikke fordi, der er tvivl om, hvad det er, kommissionen, parentes, traktatens vogtere, de skriver. Altså, i det svar, jeg nævnte før, der skriver de også, og jeg vil bare citere, hvis tilknytningen til en jurisdiktion, der er opført på EU's liste, indebærer indirekte ejerskab, er kriteriet for udelukkelse for finansiel statsstøtte i en medlemsstat ikke hjemsted for den indskudte enhed, en parentes enhed mellem den EU-hjemmehørende enhed og enheden i en jurisdiktion, der er opført på EU's liste, parentes slut, men hjemstedet for den endelige retmæssige ejer, det vil sige den enhed, der er opført på EU's liste. Altså, hvad er det, ministeren ikke helt forstår i det her udsagn? Og jeg synes jo, det er relativt epokegørende, at vi har en situation, hvor traktatens vogtere, de kommer altså med noget, som man fra dansk side siger, det er simpelthen bare forkert, det er juridisk forkert, det holder ikke. Efter at have rådført sig med sin juridiske tjeneste. Kommissionen har rådført sig med... Altså, det må jo rejse en fuldstændig fundamental overvejelse i regeringen om EU. Altså, helt fundamental. Hvis man på den måde kan fremlægge noget, som er i den grad forkert, når man ovenikøbet er traktatens vogtere. Så er jeg glad for, at ministeren bekræfter, fordi man ville selvfølgelig, hvis man fratog nogle virksomheder retten til at få andel i hjælpepakkerne, så ville man selvfølgelig henvise til traktatens vogtere, kommissionen. Og når man gjorde det, så er vi enige om, at det værste, der så kunne ske i den situation, det var, at man kunne blive pålagt at udbetale pengene. Altså, det ville være straffen for at følge kommissionen. Det var, at man ville blive pålagt at udbetale pengene. Det kan man jo sige er en relativt begrænset straf. Altså,
Man har jo udbetalt dem i forvejen, så det, at man eventuelt senere bliver udbetalt og udbetalt, hvis man ikke havde udbetalt dem først, det må jo sige sig at være en relativt lille ting. Og så bare lige til sidst, ja, det er jo rigtigt, at Gate Gourmet undervejs er blevet fjernet fra kommissionens liste, men det var den jo ikke, da den her diskussion startede. Den er blevet det undervejs, og det er klart, for det øjeblik, den er fjernet fra kommissionens liste. Det kan vi så have en diskussion om, og det tror jeg, vi får flere diskussioner om med skatteministeren hen ad vejen om, hvordan man laver EU's skattelyliste. Men det er klart, fra det øjeblik, hvor den bliver fjernet, så skal man selvfølgelig ikke tilbageholde det. Fordi så vil man ikke tilbageholde penge fra dem i god tro. Men så længe de har været på jurisdiktionen, så er det selvfølgelig i god tro, i og med det i overensstemmelse med indstillingen fra den kommissionen og den juridiske tjeneste for kommissionen. Tak. Ja, tak. Jeg giver ordet til ministeren til besvarelse med det samme. Værsgo. Tak for det. Altså, som jeg også var inde på i min tale, så er det anerkendt, at det er en speciel situation. At de danske myndigheder har en fortolkning af EU-retten, og at der så kommer en henstilling fra kommissionen, som i virkeligheden så tvivl om den fortolkning, hvis man skal sige det på den måde. Det ender jo ikke ved, at det der så man jo har forsøgt igennem lang tid, og som skatteudvalget også er blevet orienteret om, det er jo så at få afklaret den problemstilling. Og der har været skrivelser frem og tilbage, og man har også anmodet om et møde med kommissionens juridiske tjeneste, så man kunne sætte sig sammen og få boret det ud og nå frem til en konklusion, hvis man skal sige det på den måde. Og det har jo så ikke kunne lade sig gøre. Og senest har man dermed også igen anmodet om et møde med generaldirektøren for kommissionens eller med kommissionens generaldirektorat for beskatning for at få det boret ud, og spørgeren kender jo korrespondancen. Og det er jo sådan set det, der er kernen af problemet her, det er, at der har været altså, forskellige juridiske fortolkninger, og det i den korrespondance jo ikke har været muligt at få kommissionen til at give klare svar på det juridiske grundlag for henstillingen, som jeg har fået det oplyst. Og det er også derfor, at det har taget lang tid, men udvalget har jo kunne følge med i korrespondancen. Så det havde været godt, hvis man havde haft sådan et møde, og så har man jo kunne sætte sig ned sammen og afklare det. Det havde tænkt været det mest naturlige. Og forhåbentlig kan det også lade sig gøre inden for kort tid. Ja, tak. Lisbeth Bech-Nielsen. Tak. Altså, når man læser korrespondancen, så tror jeg i hvert fald, vi er nogen, der ikke deler ministerens opfattelse af, at der ikke bliver talt med tydeligt og klart. Jeg synes faktisk, det er et usædvanligt klart og tydeligt sprog, som der kommer direktøren for skattekontoret i kommissionen. Og det er derfor, at man sidder lidt tilbage, i hvert fald talt på egne vegne, med fornemmelsen af, at det er regeringen, der ikke vil acceptere det, som der bliver skrevet igen og igen. Og jeg synes, altså, det bliver nærmest lidt tragikomisk, når man læser korrespondancen igennem, fordi at han prøver ligesom meget pædagogisk at sige, det er sådan, vi opfatter loven, det må I gerne, faktisk opfordrer vi jer til at følge det princip. Og ministeren siger, at det har taget lang tid. Ja, på et tidspunkt gik der 8 måneder før, at Skatteministeriet svarede på et brev fra kommissionen. Så jeg vil bare sige, at altså, man sidder tilbage med det indtryk, at den danske regering vil ikke, måske af politiske årsager, følge den henstilling, der er fra kommissionen. Det er det ene. Og det andet, at man på faktisk pinlig vis har trukket tiden helt ekstremt meget. Altså ministeren får til at lyde, som om det er kommissionen, der ikke vil. Men der går på det ene tidspunkt går der 8 måneder før, at man svarer på et af brevene, hvor man igen siger, vi læser ikke EU-retten sådan, og så siger han, jamen det gør vi. Og mit spørgsmål til ministeren er, også som en opfølging på hr. Søren Søndergaards spørgsmål, mener ministeren, at det er Skatteministeriet, der forstår EU-retten så meget bedre end kommissionen
gør. Altså, det virker nærmest som om, at man bare prøver at trække tiden, simpelthen. Tak. Ja, tak. Rune Lund. Tak. Og i forlængelse af det spørgsmål fra fru Lisbeth Bech-Nielsen, så vil jeg bare gerne lige læse op fra det brev, som der kom den 21. september sidste år, underskrevet af Benjamin Angel, som er direktør i EU-kommissionens direktorat for skat og told. Og han skriver i det brev: jeg vil gerne gentage, jeg oversætter her til dansk, at anbefalingerne repræsenterer kommissionens officielle holdning til de spørgsmål, de behandler. Alle relevante kommissionens tjenester, inklusiv den juridiske tjeneste, bidrog til færdiggørelsen af denne retsakt. Altså reflekterer anbefalingen kommissionens syn på fortolkningen og anvendelsen af unionens fundamentale friheder, som etableret i EU-traktaterne og er adresseret til medlemsstaterne. Så mit spørgsmål er, hvad er det, man gerne vil snakke med den juridiske tjeneste om, udover at det altid kan være fornuftigt at mødes, når det er klart og tydeligt bliver skåret i pap her, at den juridiske tjeneste har været involveret i udarbejdelsen af anbefalingerne fra kommissionen, som vi nu på 18. måned havde siddet og diskuteret. Det får ministeren lejlighed til at svare på nu. Værsgo. Tak for det. Altså, først til Lisbeth Bech-Poulsen om Skatteministeriet forstår EU-retten bedre end kommissionen. Det er svært for mig at gøre mig til dommer over. Det, jeg kan jo reflektere over, det er, at jeg som minister og som repræsentant for regeringen jo bygger vores handlinger på den juridiske vejledende rådgivning, jeg får fra både Skatteministeriet og Justitsministeriet. Og det er også det, der fremgik af talen. Så lidt kommentar til det, der også bliver spurgt til. Altså, det jeg får oplyst, det er, at kommissionen i korrespondancen ikke har kunnet tilbagevise de juridiske argumenter, som Skatteministeriet og Justitsministeriet har fremført. Og at det er også derfor, at man igen har bedt om møde, både med kommissionens juridiske tjeneste og med kommissionens generaldirektorat for beskatning, netop for at kunne få komme i dybden med de afklaring af de juridiske argumenter, der har været. Og det er lidt det samme svar i virkeligheden til Rune Lund, altså i forhold til det, der kommer, og de svar, der kommer fra kommissionen. Altså, der er jo her, det må man jo sige, der er jo en fortolkning fra de danske myndigheder, fra Skatteministeriet og fra Justitsministeriet, som henviser til praksis, og som i den korrespondance, som jeg får oplyst, svarer det til kommissionen, og kommissionen svarer tilbage med henvisning til den henstilling, der har været, men uden at give svar på de juridiske argumenter, der er. Og det er jo derfor, man beder om et møde, så man kan få de ting på bordet og få dem afklaret, som jeg forstår det. Det har så ikke kunne lade sig gøre for den danske EU-repræsentation at få arrangeret et sådan møde, og det har man forsøgt endnu en gang, altså at få et møde. Og senest her har Skatteministeriets departementschef anmodet generaldirektørerne for både kommissionens juridiske tjeneste og kommissionens generaldirektorat for beskatning om møde for at få det afklaret. Tak til ministeren. Lisbeth Bech-Nielsen. Jeg vil gerne spørge ministeren igen om, hvis bekæmpelse af skattely og det at bruge danske skattekroner på virksomheder, der er i skattely, er en høj prioritet for regeringen, som vi ellers hører i skåltalerne. Hvordan kan det så være, at selv hvis man har nogle bekymringer, at man så bruger så ekstremt lang tid på den her sagsbehandling? Og jeg synes, når man læser korrespondancen, at det bliver forklaret meget pædagogisk, at det her er sådan, man fortolker EU-retten, som jo også ændrer sig over tid. Altså specielt skattespørgsmålet har vi jo diskuteret i årtier nærmest, og der er en dynamisk udvikling også nogle gange. Og når man så siger, at det her det er altså den måde, man vurderer loven på, man har vendt det med den juridiske tjeneste, det er kommissionen, der er traktatens vogter,
at man så siger, okay, vi som regering, som i den grad gerne vil bekæmpe skattely, vi venter lige 8 måneder med at respondere på et af brevene. Det er virkelig at skynde sig langsomt, synes jeg. Så det er det ene spørgsmål, hvorfor man har trukket ud så lang tid. Det andet, jeg gerne vil høre ministeren om, det er, når vi har haft en proces omkring et register over reelle ejere, og det var ret afgørende, fordi at hver gang vi diskuterer skattely, så diskuterer vi det reelle ejerskab. Altså, hvor er de reelle ejere henne? Hvor er virksomheden reelt ejet fra? Fordi at det er noget af det mest fundamentale i bekæmpelsen af skattely. Og det har været det centrale spørgsmål i skattelydiskussionen de senere år, det er det reelle ejerskab, og ikke det formelle ejerskab. Det har Søren Søndergaard også inde på. Og derfor så giver det jo ikke mening, at regeringen lige pludselig har en anden definition af, hvor virksomheder er ejet henne, end hele den proces, vi har haft igennem flere år. Så det vil jeg gerne høre ministeren svare på, og nu skal jeg nok stille spørgsmål meget konkret. Er ministeren med på, at når vi taler om ejerskab af virksomheder i regi af skattelydiskussionen, så er det reelle ejerskab, der er det afgørende. Det reelle ejerskab. Tak. Og så er det Rune Lund. Ja. Og i den forbindelse kan man jo også igen læse op fra brevet fra Benjamin Angel fra den 21. september. Det bliver så på engelsk. Og der står, this is because the criterion of exclusion from the state financial support in Denmark is not the place of residence of the interposed entity, but the residence of the ultimate beneficial owner. Altså, hvordan kan det være åben for fortolkning? Det er simpelthen det, der er fuldstændig ubegribeligt. Så det er i forlængelse af det, fru Lisbeth Bech-Nielsen siger. Og så venter jeg lige med et andet spørgsmål. Tak. Så hører vi ministerens besvarelse. Tak for det. Først til Lisbeth Bech-Nielsen, Rikke Poulsen, beklager. Bekæmpelse af skattely, som jeg også indledt med at sige, er en høj prioritet for regeringen. Og det kommer til at være en høj prioritet for mig som skatteminister. Det er mit politiske udgangspunkt. Og så er jeg med på, så er der masser af faglige og juridiske diskussioner, vi kommer til at have med hinanden undervejs. Men det glæder mig da til at kaste mig over og fortsætte, og det har været en høj prioritet for regeringen også, før jeg kom til som skatteminister. Så bliver jeg spurgt til, hvorfor der går lang tid i korrespondancen. Som jeg har fået det oplyst, og som I jo også har blevet delagtiggjort i, fordi I har fået oversendt korrespondancen undervejs, så har man jo forsøgt at dels at være meget grundig i analysen af, hvad er EU-praksis og det domstolspraksis på det område. Man har afsøgt at få nogle klare svar fra kommissionen, og som jeg også tidligere har sagt, så er den korrespondance, der har været med kommissionen, der har man ikke fra kommissionens side tilbagevist de juridiske argumenter, som Skatteministeriet og Justitsministeriet har fremført. Kunne man have ønsket sig, at det var gået hurtigere, og at man havde fået et møde? Ja, altså det virker også lidt underligt på mig, at kommissionen ikke indvilder i, at man tager et møde og mødes fysisk og sætter sig sammen og får de ting boret ud på et møde. Der tænker jeg, at det har været hurtigere og nemmere end at have en korrespondance. Men det, jeg har fået oplyst, er, at man har faktisk forsøgt gentagende gange at få sådan et møde i stand. Og senest, som jeg også har refereret til, så har Skatteministeriets departementchef anmodet de to departementer, eller kommissionens juridiske tjeneste og generaldirektoratet for beskatning om et møde, så man kan komme for det i stand. Så er der spørgsmålet om direkte eller indirekte ejerskab, der spørges til. Altså, nu er jeg lige trådt ind ad døren som skatteminister, og der er jo forskellige problemstillinger her, og jeg vil nyde komme med en sådan fuldstændig nalfast til gengivelse her på mit første samråd omkring skattely. I forhold til spørgsmål omkring direkte eller indirekte ejerskab, det fremgår jo af de hjælpepakker, der er lavet, at det direkte ejerskab afholder
virksomhederne fra at få del i de hjælpepakker. Og så er der nogle problemstillinger i forhold til det indirekte. Og som jeg tror, jeg sagde, så kan det også være danske virksomheder, der har datterselskaber placeret osv. Så den udboring af konstruktionen, den glæder mig til at arbejde videre med. Og jeg er med på, at det var ikke et sådan fuldstændig klart og entydigt svar til det sidste spørgsmål fra Lisbeth Bech Nielsen. Og i virkeligheden lidt det samme til Rune Lund. Jeg gør bare en illusion om, at det her spørgsmål tilfredsstiller spørgerens spørgsmål, men sådan en tilkendegivelse fra min side om, at det er jo noget af det, vi kan arbejde videre med. Ja. Lisbeth Bech Nielsen. Tak. Altså, jeg vil virkelig gerne give ministeren noget tid til at komme ind i området, så det skal ministeren også tage det med, jeg siger nu. Men jeg tror, vi bliver nødt til i hvert fald at få det på skrift så. Fordi når ministeren ikke kan svare tydeligt på, om definitionen i dag, i den praksis, man har i dag internationalt inden for skattely, det er beneficial ownership eller det reelle ejerskab. Det bliver vi nødt til at vide, at den danske regering selvfølgelig er enig med resten af det internationale samfund i, at det er den måde, man opgør det på, at det reelle ejerskab, det er dem, der ultimativt i sidste ende ejer en virksomhed. Og det er jo fordi, at alle de mellemliggende led af det, der har kastet røgslør hen over, hvem der ejer virksomhederne, og man derfor har kunne bruge et 100 år gammelt internationalt skatteregime og landene mod hinanden. Og det er jo det, vi internationalt har kæmpet for at få nogle ens regler. Hvordan ser vi på det her? Det der arbejde, der har været i OECD, i EU, andre steder, som endte med, at vi fik den her definition omkring beneficial ownership, at det handler om, hvem der i sidste ende ejer en virksomhed. Og det er det, der er så afgørende. Fordi det kan godt være, at der er nogle skridt hen mod det ejerskab, der er på Cayman Islands, for eksempel, som går gennem nogle europæiske lande eller andet. Men det er ikke det, der er vigtigt. Det vigtige er, hvor at man ultimativt ejer en virksomhed fra. Og jeg tror, at det er det, der er afgørende for svar på, fordi at det er det, jeg hører Enhedslisten spørge ind til, det er det, jeg spørger ind til. Hvordan kan det være, at når vi i det internationale samfund er blevet enige om, at det er det ultimative reelle ejerskab, der er afgørende, at vi så ser regeringen eller skatteministeriet lige pludselig sige, det er det måske ikke, eller det er ikke den definition, man går med. Det er det, der mudrer, og det er det, der er det afgørende, i hvert fald for mig. Tak. Søren Søndergaard. Ja, og jeg går ud fra, at skatteministeren om et øjeblik vil bekræfte, at selvfølgelig er det regeringens opfattelse, at det er den reelle ejer, som man kigger på, og ikke alle de formelle røgslør, der er lagt ud ind imellem. Det går jeg ud fra, at skatteministeren bekræfter. Men så må jeg jo også forstå skatteministeren på den måde, at det skatteministeren siger, det er, at det er EU, der forhindrer, at vi kan fortolke det på den måde. Det er EU's skyld, at vi ikke kan beskatte de, eller kan undlade at hjælpe de reelle ejere med for eksempel hjælpepakker. Fordi grunden til, at man ikke har gjort det, det er jo angiveligt ikke regeringens gode vilje, men det er jo fortolkningen af EU-ret. Så lad os få det slået fuldstændig fast. Når man har givet hjælpepakker til virksomheder i skattely via alle mulige mellemstationer, så er det fordi, at det er EU's skyld. Sådan må det jo være, ellers hænger regeringens eller skatteministerens linje jo overhovedet ikke sammen. Og så bare i forhold til det der med tiden. Altså den 27. oktober 2020. Den 27. oktober 2020, der indgik Enhedslisten en aftale, jeg tror også, der var flere med regeringen om hjælpepakker. Fordi vi var trætte af, at der ikke skete noget. Jeg vil godt lige citere, hvad den aftale, vi har sammen, hvad den indebærer. Den indebærer, at citat, afklaringen om, i hvilket omfang man kan anvende rækkevidden af det juridiske grundlag for EU-kommissionens henstilling den 14. juli 20, vedrørende statslig finansiel støtte, skal ske hurtigst muligt og med hensigt om, at det sker inden udgangen af 2020.
og 20. Altså, det er et år og to måneder siden. Vi lavede en aftale om, at det her skal gå hurtigt, det skal ske nu. Og et år og to måneder efter, at det skulle være sket i henhold til den aftale, der er der stadigvæk ikke sket noget. Så er der Rune Lund. Det er i forlængelse af Lisbeth Bech-Nielsen og Søren Søndergaard i forhold til den her henvendelse fra den 21. september 2021. Det, som jeg læste op før for engelsk, det handler jo lige præcis om, at det bliver skåret ud i pap, at man skal kigge på, hvem der er den reelle ejer i skattelylandet, når man skal vurdere, om man kan afvise at give hjælpepakker. Og det, der så er interessant, det er, og det er endda, altså i den her henvendelse, de har været så venlige fra kommissionens side simpelthen at gøre det med fed, lige præcis den. Og så er der en anden ting, lige nedenunder, som de så også gør med fed, altså for ligesom at sige, det er det her, vi mener. Der står der, none of the EU resident entities in the chain of control between the Danish beneficiary and the entity in an EU-listed jurisdiction, altså ingen af de enheder, der er mellem den danske virksomhed og enheden i landet på EU's sortliste, is eligible, kan få mulighed for the financial support in their respective member state. This cannot be seen as a restriction of the right of establishment of these interposed entities in Denmark. Altså så, det er den reelle ejer, vi skal kigge på. Er landet placeret i et skattelyland på EU's sortliste? Og ingen af virksomhederne in the chain of control i den virksomhedsstruktur, der er, har ret til at modtage hjælpepakker. Og det står fremhævet med fed. Altså, de fremhæver lige præcis de to ting med fed. Jamen, det er jo simpelthen, det er jo grotesk, at det bliver, det er ikke engang skåret ud i pap. Det er hakket ud i armeret beton, at reglerne kun kan forstås på én eneste måde. Det gør det altså virkelig absurd, det her. Ministeren? Tak for det. Jeg tror, det er en god idé at stille skriftlige spørgsmål, og jeg skal gerne svare på skrift også i forhold til at bore det ud. Det lyder meget enkelt i virkeligheden at svare på, men det, jeg får oplyst, er, at det ikke er så enkelt endda, men faktisk også juridisk kompliceret. Og derfor så har jeg det helt fint med at få nogle skriftlige spørgsmål, og skal gerne svare på skrift. Det, jeg får oplyst, det er, at i forhold til eksisterende koncernstrukturer, hvor et dansk selskab ejes af et EU-selskab, så er det Skatteministeriets vurdering, at det vil være i strid med EU-reglerne om den frie etableringsret at afskære kompensation udelukkende, fordi EU-selskabet ejes af et selskab på et land på EU's sortliste. Den vurdering er Justitsministeriet enig i. Så kan man jo enig i den vurdering, men nu oplyser jeg bare, hvad jeg får oplyst her. Helt generelt gælder det, at det ikke er ulovligt for danske virksomheder at være ejet direkte eller indirekte af selskaber, der skattemæssigt er hjemhørende i lande, der er på EU's sortliste over skattely. Det samme gælder for andre lande, hvis skatteregler kan føre til lav eller ingen beskatning. Det afgørende er, at de selskaber, der driver virksomhed i Danmark, bidrager til det danske samfund, blandt andet ved at betale den skat, de er forpligtet til. Det er den vurdering, jeg forholder mig til og henviser til. Og så synes jeg, det er fint at få brugt de nærmere juridiske spørgsmål ud, og det skal jeg gerne stille op til at prøve at svare til på skrift. Så spørger Søren Søndergaard til, om det er EU's skyld, at vi ikke at vi har anlagt den praksis, fordi vi jo henviser her til vores fortolkning af EU-retten osv. Og bliver også spurgt til, jamen, i den aftale, der havde man jo en forventning og måske endda et håndslag på, at det skulle gå hurtigt med den afklaring. Altså det er jo rigtigt, at den fortolkning, der ligger her, jo også baserer sig på, hvad Justitsministeriet og Skatteministeriet vurderer af rammerne inden for EU-retten. Og det er jo den juridiske afklaring, som man også har forsøgt at være afklaret med kommissionen. Jeg behøver ikke gentage forløbet af de møder, der også senest er spurgt om. Og så er det jo rigtigt, at så kan man undre sig over, hvis man nu havde tænkt, det kunne man få afklaret relativt hurtigt tilbage i 2020, hvorfor står vi så her i 2022, og der ikke er afklaret på det spørgsmål? Og der kan man selvfølgelig godt sige, at det er fordi den danske regering eller de danske myndigheder er langsomme. Når jeg kigger ned over korrespondancen og de svar og den det jeg får oplyst om, at det ikke har været muligt at få et møde med de relevante personer i kommissionen, så skal der jo to til tango. Altså,
Og jeg kan da se i korrespondancen, at det har man så forsøgt, og senest har man igen anmodet om møde, så man kan få den juridiske afklaring på plads. Og det håber jeg så kan ske snarest. Og så i forhold til Rune Lund, altså jeg har også læst korrespondancen og brevene. Og jeg kan også godt fremstille det enkelt, men det jeg får oplyst, det er, at verden ikke er så enkel. Altså, og derfor så lidt det samme svar som til Lisbeth Bech-Nielsen i forhold til at få bordet ud. Rune Lund. Så vil jeg lige sige, at jeg har hørt det, som ministeren sagde før, i forhold til, at vi kunne dykke lidt mere ned i det her, en eller anden form for åbning i forhold til at diskutere den nærmere rækkevidde af det, som kommissionen tidligere har skrevet, og vi måske kan få en diskussion af det nu, trods alt. Det vil vi i hvert fald holde fast i fra Enhedslisten siden. Så vil jeg stille lidt mere sådan politisk spørgsmål, fordi det første er samrådsspørgsmålet. Det drejer sig om, hvad de konkrete konsekvenser kunne være, som kan ramme Danmark i det tilfælde, at en virksomhed indklager Danmark for brud på EU-retten. Det berørte ministeren lidt i sin indledende tale. Men sagen er, at hvis vi nu fratog et firma retten til at modtage hjælpepakker, fordi vi byggede det på EU-kommissionens fortolkning af reglerne og anbefalinger, hvad er det så vurderingen af den værste konsekvens kunne være, som frem vi i sidste ende måtte tabe en sag ved EU-domstolen om sagen? Ministeren? Ja. Til det sidste først. Altså, man kan godt sige, jamen, der er en henstilling fra EU-kommissionen, der er en vurdering fra de danske skattemyndigheder og Justitsministeriet, som jo, nu kan vi jo konstatere, lander to forskellige steder. Nu går vi så med henstilling fra EU-kommissionen. Det tror jeg vil være en ikke særlig frugtbar vej for en regering at bevæge sig ud på. At man siger, at den rådgivning, den klare juridiske rådgivning, får fra Skatteministeriet og Justitsministeriet, den vælger vi sidder overhørig, og så går vi med det, der kommer fra kommissionen, inden det er boret ud. Det er i hvert fald ikke den vej, vi har valgt at gå ned af, og det har min forgænger her gjort, og det synes jeg virker fornuftigt. At man siger, jamen selvfølgelig er vi nødt til at bero vores handlinger på den rådgivning og vejledning, vi får fra de relevante danske myndigheder. Og så må vi jo forsøge at få det afklaret. Og i forhold til det, hvilke konsekvenser i værste fald, jamen så, altså, hvis der var sådan, så er vi tilbage til det og svare i samrådstalen, at hvis der er en virksomhed, der så anlægger en sag og vinder den, ja, så skal man udbetale pengene, og i virkeligheden kan det også være et erstatningsansvar. Men det er jo hypotetisk, fordi vi jo vælger som regering at stille os på den rådgivning og vejledning, vi får fra og juridiske vurdering, der er fra Skatteministeriet og fra Justitsministeriet. Så til det mere politisk, ja, det ved jeg ikke, om det var omvendt politisk, men altså i forhold til åbningen af at bore det ud, så det tror jeg, du har hørt rigtigt. Altså jeg vil gerne håbe, at der kan komme afklaring på det her, og på bagkant af det også, sideløbende, hvad det er, altså så prøve at komme det her nærmere. Det er jo tilbage til det, jeg også indledte med at sige, at jeg synes, at kampen mod skattely er ekstremt central. Jeg synes, der er et sådan helt grundlæggende politisk retfærdighedsperspektiv. Og jeg synes også i forhold til virksomheder og brancheorganisationer, det fylder for lidt. Altså alle de virksomheder, der sådan set spiller efter reglerne, burde da være de første til at være harmdirrende modstandere over dem, som får en ugunstig konkurrencefordel ved enten at snyde skat, eller placere sig i skattely, eller gøre noget andet, som er imod reglerne, og kan vi gå længere ned ad den vej i forhold til at skærpe det. Og det var også det, jeg sagde i samrådstalen, at hvis det her henstilling fra EU-kommissionen er, at EU-kommissionen kommer op i et højere gear i kampen mod skattely, så er det positivt. Det skal vi da gribe, og det vil jeg meget gerne være til at gribe, og også arbejde videre med politisk. Grunden til, at jeg spørger, som jeg gør, det er fordi, at Enhedslistens opfattelse af juraen er, at hvis man har en undskyldelig, hvis Danmark siger, at du er en virksomhed, som er baseret i et skattelyland på EU's sortliste, derfor kan du ikke få hjælpepakker. Hvis man så, og man tager den beslutning på baggrund af vogterne af traktatens vurdering af sagerne, så hvis der skulle opstå den situation, at man i sidste ende måtte blive dømt af EU-domstolen, så ville det være undskyldeligt
undskyldeligt, at Danmark foretog den handling at nægte hjælpepakker, fordi man jo gjorde det i forlængelse af det i anbefalinger og de vurderinger, der ligger for kommissionen. Og i den situation vil det værste, der vil kunne ske, det vil være, at man sådan set, så at sige, bare skal udbetale pengene i hjælpepakker, som man så nu har udbetalt til firmaer, som er placeret i et skattely. Det er det, der er spørgsmålet. Det, som er vores forståelse af reglerne, det er, at det værste, der kan ske, det er, at hvis man måtte blive dømt ved EU-domstolen, det er, at man skal så udbetale pengene, hvilket der må være meget lidt risiko for, når vi sådan set bare lægger os op af kommissionens juridiske vurdering. Det var det første. Den anden ting er, det, som kommissionens anbefalinger og skrivelse vedrører, det er jo financial, state financial support, altså finansiel støtte, som jo er et meget bredt begreb. Og så vil jeg bare lige høre, at den åbning, der nu er fra den nye skatteminister i forhold til at bore det her lidt mere ud, om det skal forstås som den brede definition af state financial support, som der ligger i kommissionen, altså al form for finansiel støtte, og ikke kun noget, der vedrører hjælpepakker. Lisbeth Bech-Nielsen. Tak. Jeg har et sidste spørgsmål, eller måske er det mest en kommentar. Det ved jeg ikke. Nej, det er et spørgsmål. Hvor længe vil regeringen blive ved med at trække tiden? Lad os sige, at der ikke kommer det møde i stand. Har ministeren så nogle planer om at gøre andet, end at der engang hver halve år vil blive sendt et brev retur, og så får man et svar? I al den tid, der er gået, og som der kommer til at gå, så er der jo virksomheder, der både har fået støtte, i sidste ende jo betalt af danske skatteyder, under en regering, der siger, at kampen mod skattely er central. Men jo også i fremtiden, så længe der ikke sker noget, kan komme til at modtage en hver form for finansiel støtte, altså den brede definition. Søren Søndergaard. Ja, vi skal vel til at nærme os afslutningen. Altså jeg vil sige, jeg er måske ikke den allermest EU-begejstrede medlem af Folketinget. Det er jeg måske ikke. Men jeg vil sige, jeg tror aldrig nogensinde, jeg er kommet med en så fuldstændig sønderlemmende kritik af EU-systemet, som den ministeren har leveret her i dag. Altså fordi, vi snakker jo ikke bare om et svar til Danmark. Vi snakker om en henstilling udsendt til samtlige 27 EU-lande, der omhandlede, hvordan man skulle takle coronastøtten. Vi snakker milliarder og atter milliarder af euro. Og der siger ministeren til os, det har EU-kommissionen, som udstedte den henstilling, fuldstændig misforstået. Og i alle de svar, de er kommet med siden, det er ikke rigtigt. De svarer ikke på spørgsmålene, de snakker udenom. Det er uklart. Og det er i hvert fald ikke i overensstemmelse med EU-retten. Altså, vi har sgu da ikke brug for EU-modstandere i Danmark. Altså, det klarer ministeren da med fuldstændig bravur. Altså, det er virkelig godt gået. Ministeren må nok så finde sig i, at vi vil bruge det fremover, når vi diskuterer EU, fordi det er da næsten for godt til at være sandt, hva'? Og så bare til sidst, hvis vi nu skal være positive, så synes jeg, at der er sket to ting på det her samråd, som er positive. Den ene ting, det er, at ministeren klart har sagt, for mig er det en prioritet at bekæmpe skattely. Både direkte skattely og indirekte skattely. Det går jeg ud fra, vi er fuldstændig enige om. Og det er vi glade for. Det er en ny minister. Den nye minister skal have en chance. Ministeren har slået det fast. Tak for det. Vi har en fælles indsats der. Den anden positive ting, der er kommet ud af det her samråd, det er, at ministeren siger, at det skal afklares hurtigt, denne her sag. Det er noget, der skal afklares hurtigt. Og hvem ved, der kan komme en ny coronakrise? Og med den måde, tingene udvikler sig på i Ukraine, så kan der måske blive behov for hjælpepakker igen af andre grunde. Så alt andet lige, så er der behov for en hurtig afklaring. Og nu kan man selvfølgelig have forskellige opfattelser af hurtigt, men altså, hvad er ministerens opfattelse af hurtigt? Er det en måned? Er det to? Altså, jeg går ikke ud fra, at det er 10 år, vel? Så hvis vi lige kunne få en præcisering af det, så er jeg sådan set
meget tilfreds med det resultat, vi har fået af samrådet i dag. Tak. Tak, ministeren. Det bliver en flot afslutning på det her samråd. Men først til Rune Lund. Altså, danske myndigheder er altid forpligtet til at overholde EU-retten. Og det vil sige, at den der skælden er valgt med at sige, at hvis man har en klar juridisk vurdering, så kan man vælge at se den overhørig, fordi der er en mere spændende udlægning et andet sted. Sådan fungerer det ikke helt. Og derfor er vi også nødt til, som regering, at bero os på den juridiske vurdering, der kommer fra Skatteministeriet og fra Justitsministeriet i den her sag. Så i forhold til det spørgsmål, der handler om, altså i virkeligheden, det lidt mere bredere fortolkning af finansiel støtte, som der spørges til, og som i virkeligheden også er det, som Isbæk Nielsen også er inde på i sit spørgsmål. Altså, kommissionens henstilling, som jeg har fået oplyst, gælder jo al finansiel støtte, og ikke blot COVID-19-kompensationsordninger. Den gælder alle nationale regler, der medfører en økonomisk fordel for virksomhederne. Omfatter ikke blot alle former for statsstøtte. Kommissionen har tværtimod oplyst, at henstilling også vedrører for eksempel almindelige gældende fradragsregler i skattelovgivning. Henstilling vedrører altså ikke kun virksomheder, der direkte eller indirekte ejes fra landene på sortlisten, men også virksomheder, der direkte eller indirekte ejer datterselskaber i disse lande. Det har mange danske virksomheder, uden at dette nødvendigvis er skattemæssigt motiveret. I yderste konsekvens vil en dansk koncern kunne miste adgangen til at fradrage helt almindelige driftsomkostninger afholdt i Danmark, blot fordi den ejer et datterselskab i et land på sortlisten. Og det vil sige, at det vil naturligvis have særdeles vidtrækkende økonomiske konsekvenser for koncernen. Og som I kan høre, så har jeg læst op af et Q&A, men bare for at give et forsøg på at give et præcist svar på det, der vil blive spurgt til. Og det var lidt det samme, som Lisbeth Bech-Nielsen var inde på. Og så spørger Lisbeth Bech-Nielsen også til, hvor lang tid altså skal vi vente, og hvad er situationen? Altså man siger, den situation, der har været med COVID-19-hjælpepakkerne, er jo forhåbentlig kørt, hvis man skal sige det på den måde. Ingen kan jo spore om fremtiden, men isoleret set i forhold til COVID-19-hjælpepakkerne. Og det fører mig måske lidt hen til Søren Søndergaard, om jeg nu er den nye EU-skeptiker, kongen af EU-skepsis i Folketinget og regeringen. Det tror jeg ikke, jeg får sådan en badge, jeg kommer til at masseproducere og rende rundt med. Jeg har sådan set meget stor sympati for EU-projektet, og synes sådan set i det store hele, at det er til gavn og glæde for os alle sammen. Er det perfekt? Overhovedet ikke. Er der masser af juridiske diskussioner og afklaringer, der skal ske undervejs? Selvfølgelig er der det. Og i den forbindelse vil jeg gerne også måske sige, at så vidt vides, som jeg får oplyst, så vidt vides, er der ingen eksempler på, at andre lande, sådan som kommissionen anbefaler i sin henstilling, generelt har afskåret virksomheder fra COVID-19-støtte og al anden støtte alene med henvisning til virksomhedernes forbindelse til et land på EU-sortliste. Og det er jo også lidt svar til Søren Søndergaards billede af, jamen når det kommer den her klare indstilling, så følger alle andre lande det, nu var det ikke for at lægge ord i munden, men end Danmark, og det er lidt af det, jeg så har fået oplyst. Og så til det sidste spørgsmål om, hvor lang tid er hurtigt. Altså, da man lavede den aftale, eller da I lavede den aftale, jeg var ikke en del af det på det tidspunkt, men tilbage i 2020, antager jeg, at det har været en fælles kollektiv fornemmelse af, at det kunne man få afklaret relativt hurtigt. Og så er der gået lang tid, og der har været breve frem og tilbage. Det er der lidt mærkelig situation at være i, at EU, den danske EU-repræsentation ikke kunne få et møde med kommissionen, for at man kunne bruge det her ud. Og det har vi nu så senest, nu viser jeg, at det her Skatteministeriets departementschef så senest skrevet til de to, altså til det juridiske og til direktoratet for beskatning, om at få sådan et møde. Så jeg kan jo ikke give et løfte til Søren Søndergaard om, at det er overstået i løbet af en måned eller to. Dialogen fortsætter, og jeg tænker, at det er vores alle sammen interesse at få det boret ud, men der skal jo to til tango, altså, så det løfte kan jeg ikke give. Tak til ministeren. Søren Søndergaard, en afsluttende bemærkning? Nej, altså, jeg vil jo selvfølgelig fastholde, at
at det her det har været helt utilladeligt langt. Og det er klart, vi vil selvfølgelig gennem de kanaler, vi har nu, spørge kommissionen om, hvornår den danske regering har anmodet om møder med dem, og hvornår de har afslået det, og hvorfor de ikke har holdt det. Det har vi jo mulighed for os. Både kan vi selv spørge herfra, vi kan også spørge via EU-parlamentet, fordi det er da klart, det vil vi da også udbore. Altså hvis det virkelig er sådan, at kommissionen har afvist at holde møde med den danske regering, det er da trukket det i langdrag, det er da helt utilladeligt. Så det vil vi da bestemt tage op. Men ellers så går jeg ud fra, at ministerens ord står til troende, og at det her det er en sag, som ministeren vil gå tilbage i ministeriet og gøre alt for, bliver afklaret meget, meget, meget hurtigt. Fordi altså, det er en dum sag, ministeren har overtaget. Og jeg vil sige, at den forrige minister kan ikke helt være det bekendt over for den nuværende minister. Og det skulle nødvendigvis være en sag, der gik i arv til den næste minister i Skatteministeriet. Så jeg satser på, at ministeren skal forstås på den måde, at det her det er en sag, der, som ministeren vil lægge sig i selen for at få afklaret hurtigt. Tak. Ja, tak. Så får ministeren ordet. Tak for det. Det er blot farligt for os en faktuelt at svare på det her omkring et møde. Altså, der blev i et svar til SAV almindelig del spørgsmål 155 fra 10. januar 22, som samtidig var oversendt til Europaudvalget, spørgsmål 73, oplyst, at de danske myndigheder arbejder på at arrangere et møde med kommissionens juridiske tjeneste, hvor det juridiske grundlag for kommissionens henstilling kunne drøftes. Det blev også oplyst, at Danmarks EU-repræsentation havde rakt ud til kommissionen med henblik på at planlægge et sådan møde i løbet af januar 22. Det er bare for at give svar på, hvor man kunne finde korrespondancen i forhold til det, der blev afsat afslutningsvis. Jeg ved godt, at det kunne give anledning til en opfølgning. Skal vi ikke lade det blive der? Fordi, det var ikke intentionen. Jeg tror, det kommer til at køre videre uanset. Tak til ministeren for besvarelse af samrådsspørgsmålene og opfølgende spørgsmål. Og fortsat god arbejdsløst. Ja, lige med.